Goddag og velkommen alle sammen til en lille tutorial af, hvordan man kildehenviser til et dokument fra et websted efter APA-standard. Vi starter allerførst ved at være i Word. Jeg har inde i modulet eller oppe i området her, der hedder referencer, og går ind i det, der hedder indsæt citat. Tilføjer ny kilde. Her kan I se, at der er forskellige valgmuligheder oppe i toppen. Jeg vælger det, der hedder et dokument fra et websted i den her lille video. Så vil jeg gerne lige henlede opmærksomheden på, at vi kan trykke på det her, der hedder vis alle bibliografifelter her. Således kommer der en masse røde stjerner frem. Det er altså ikke røde stjerner, som i går sådan. Man må gerne undgå at lade være at udfylde dem, men Word anbefaler, at man udfylder de røde stjerner her, således at man får en komplet kildehenvisning. Og har man lyst til at udfylde mere af de hvide felter, så gør man det. Det er op til en selv. Vi starter nu med at finde forfatteren på den artikel, vi skal kigge på, og i det her tilfælde her har jeg fundet en artikel, der handler om Shinzo Abe, som var den gamle premierminister i Japan. Han har lagt navn til en helt måde at føre økonomisk politik på, og det er den, vi skal have fat i den her sammenhæng her. Vi starter først med forfatteren. Forfatteren står her, der er vi super heldige, står i toppen, Will Kenton. Når vi går ind i forfatter her, så trykker vi på redigere, og så skal vi skrive efternavnet først. Han hed Kenton, og fornavnet det var Will, og skriver tilføj. På den måde her kan jeg også tilføje flere forfattere. Hvis der var en forfatter mere, så kunne jeg sådan set bare fortsætte med at tilføje, så ville jeg kunne få dem med. Det vi gør nu, det er, at vi skal ned på det, der hedder navn på webside. Og navn på webside, eller website, hvis man vil være det engelsk, det er selve artiklens navn. I det her tilfælde overskriften her. Abenomics Explained Shinzo Abes 3 Arrows and Economic Impact. Dem sætter jeg ind her. Webstedets navn til gengæld, det er ligesom moderskibet. Altså hvad er det for en platform, det her kommer fra. Man behøver ikke tage det her URL, altså det er ikke en hel URL, man skal have med. Det er bare sådan set hovednavnet på selve det websted, som artiklen er lagt på, i det tilfælde investopedia.com. Hvis man vil have lyst til at skrive redaktør på, så kunne det være, at man kunne finde det også. Det var der faktisk her. Rashure Erika står der her. Så jeg går ind på redaktør og trykker på redigere. Og vi var inde om, at det var Rashure og Erika, der var redaktør her. Sådan der. Så årstallet for artiklen, det skal vi også have med. Står her, det er 2026. Måneden er vi så heldige, den er med også, så den smider vi ind også. Det tager lige et øjeblik. Maj måned. Og dagen er også sat på den 23. maj. Det, der så kan være interessant. I kan se URL-adressen, nu kommer vi herned her. Det er den samlede adresse ind til det her websted. Den kopierer jeg også ind. Dels fordi der er stjerner på, men også fordi vi skal vide præcis, hvorfra den her adgang til den artikel kommer fra. Men jeg sætter faktisk også ind i det tilfælde her, hvornår jeg har læst artiklen. Og det har jeg altså i 2026. Og det har jeg den 15. august. Og det gør jeg, fordi det også nogle gange så ændrer de her URL'er sig, nogle gange så ændrer databaserne sig, og så går de døde. Og det vil sige, så kan man også argumentere for, hvis der er et dødt link, eller en død URL, hvorfor er den død? Fordi at vi kiggede på siden for eksempel for et halvt år siden, eller 3 måneder siden. Jeg trykker på OK. Her kan I se, at kilden kom ind i dokumentet. Så havde jeg haft en tekst, hvor jeg havde skrevet forskellige elementer i, så kunne jeg afslutte med at sætte kilden ind her. Hvis nu den her artikel den havde flere sider, kan I se, nu følger det sådan set bare en side dernede af, men skulle man forestille sig, at der på en eller anden måde var flere sider i artiklen, så kan man altid trykke på sin henvisning med drop-down-menuen og sige redigere citat, og så kan man sige, det er på side 2 for eksempel, at informationen står på. Så smid den side 2 på. Hvis vi skal, og når vi er færdige med vores store skriftlige arbejde, vores samlede dokument, så skal vi også have sat en litteraturliste op, hvor den her kilde fremgår. Det gør jeg ved at gå op i bibliografi, og så kan man vælge forskellige udgaver af litteraturlisterne. Jeg vælger bare den første her. Og I kan se, med det samme sætter Word automatisk ind den pågældende kilde, som vi har brugt i det her dokument. Hvis jeg ikke synes, bibliografi er det helt rigtige navn, så kan jeg lige sætte min cursor derop, og så kan jeg skrive simpelt litteraturliste. Sådan der. Her kan I se, forfatteren hedder Kenton, den 23. maj 26. Det er Abenomics Explained. Og vi har en redaktør hernede. Den er hentet den 15. august 26 fra investopedia.com. Og hernede har vi URL-koden. Med andre ord, her er der ikke en skyggen af tvivl om,
hvorfra kilden kommer, den er sat op efter de rette standarder, altså efter APA-standarder. Husk at like og subscribe, og ellers god arbejdslyst med at henvise korrekt til artikler på websider.